Så du det? Kommer ind. Nej, det er ikke så højt. Det er stærkt, eller hvad? Og det er jo ikke kampen nu, de træner bare, man bare lige op nu. Bare vent. Det der. Det er sygt. Ja, det er fedt. Prøv at se herovre nu, når de kommer over til det der. Så prøv at lægge mærke til det. Det der, hop derovre. Bare vent. Derovre. Prøv at kig her nu. De kommer her rundt. Nej. Det der hop herovre, hvor der står de der tre skilt der. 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 Så kommer de lige om lidt. Det der. Så se, når de flyver der. Det er rigtig store. Det er store hop. Så kommer de lige om et øjeblik. Det er det godt. Det er nede, det er rigtig vildt. Det der. Så du hvor højt det var? Prøv at se det vildt. Ja. Så. Der. Kommer den. Se. Det er vildt, det godt. Bare lidt med film med, og så lige se det selv. Rigtig hurtigt.